Okay. Det er en test. For at se, hvordan vi kan få den på YouTube. Ikke fordi den er så god, men... Der kommer nogen hjem. Det er min far. Siger han TV? Selv var min storsøster. Det er først. Du er mod Marcos HD. Seriøst? Next time you told me you planned. What? Mine penge er 54? Nej, min fest. Jeg har bare taget fuldstændig. Nu er det mig. Bag i stolen. Du må have verdensmesteren. Hvad var det købe noget? De små du bare kan nakke. B. Nu lægger det. Jeg synes ikke det lægger mig. Jo. What du har lidt FPS. Og den på 130 igen. Det var en anden vej. Rolig med skuddene. Stå stille! Gå hen med boksen. Hen med boksen. Så er det en der. Yes. Hallo. Nej, det er slet ikke mig. Du sagde... Ja. Sis! Hvad med at købe SSG? 5. Kigge, nu skal jeg vise dig. Pop a champ on a pop. Der lå ikke. Men du skal ikke bare knife ud en sig. Fordi lige pludselig kommer der en der. Nej! Ja, tilbage. Jeg kan gå til sidste map. Hvorfor starter du bare nederst? Prøv at se, jeg har lige fået 2 pladser, jeg har lige hjulpet op til High School. Undskyld. Nå, nej, det er fint. Ja. Yes. Wow, fuck, han var god i Wow, nice. Nu skal jeg vise dig, nice. Oh, nice. Ja, nice. Johannes. I'm him. Han gør sådan her. Pump the jam on this. Hvem her? Hvad gør det? Hov. Vil du gerne tænke, hvis jeg tog jer, der fik 7 dages back, hvad havde du så gjort? Jeg har ikke fået direkte 7 dages back. Jeg har kun fået 30 minutter. Hvor er du blevet 7 kommer? Smash, no? No, smoke. I don't smoke. Ej, hvorfor giver du ikke klippe med min hånd? Prøv lige. Det glider ud nu. Det er fordi jeg er glat ud. Ja. Det er sådan noget piger har jo. Men du har ikke så glat ud. Har jeg ikke? Jeg har ikke så glat. Ja, absolut vel. Yes, absolut vel. Yes. Jeg er på en måde ikke kendt det der hack. Jeg synes bare det er mærkeligt at han har gået rundt og headshotter hele tiden. Han skal bare stå derinde. Han skal bare stå lige der. Pumperen ind. You are not brainy. That's right. Kom væk.
bare der ikke gør noget med. Vi skal finde en kæreste. Altså, jeg skal fikse sig. Kramme. Hvad må de er overskredne ting? Må de godt kysse? Må de det her? Eller de for små? Vent. Han er kun ude over ham der. Vi skal være gamle hende her. Nice. Hvordan det der spot, hvordan kunne man være så fedt? Så fik jeg en spot. Sorry. Det bruger bare ikke spot. Må de godt kysse? Altså, det skal gøre sådan her. Det skal komme ben og så bliver. Må de godt kysse? Hvad har du gjort ved dem? Så. Så du med en vægt? Bare vil du væske i? Vække. Hvornår fik du hende her? Kom her. Hende her? Ja. Hun faktisk ikke. Og 11 år siden. Okay, Han er været på den. Jeg er 20 ældre end ham. Hvorfor skubber du ikke efter ham i hovedet? Det ved jeg ikke. Jeg lægger virkelig meget. Det forstår jeg ikke. Det er jo bare dårligt der, jo. Det er ikke godt, det er dårligt. Det er ikke noget værre, så du over. Nej. Nej, lad være. Hvad gør? Jeg tror, de sidste nogen på det her, og så er du knust. Gå ud, så siger de knæk. Hvor gør de på noget, der er vildt dejligt? Knæk med fingre. Jamen, det er ikke sådan, jeg hiver i dem. Nej, den kan godt til knække, hvis du tager dig sammen. Ja, Den gør sådan her. Og så går hun sådan her. jeg kan få nogle ting til at sige knækken, som du ikke kan. Nakken. Og omvendt. Du kan nok godt få nakken til at sige knæk. Jeg gider ikke have den til at sige knækken, det er klart. Og det er godt for nakken. Hvis du gør det rigtigt, så jo. Nu skal det ikke. Shit, et headshot over. Vi siger shit. Nogen som havde det af det min, han visker mig op i fjeset, ikke? Hvad? Det er hans øjenlugter. Seriøst, jeg vil dø hver gang. Jeg kan ikke trække vejret, så bliver jeg kvalt. Hvorfor er du så ikke død nu? Fordi jeg hele tiden trækker min pik. Hvad visker han? Alt muligt. Hvad med mig? Og det gør han også. Med? Men jeg fortæller alt til dig. Og hvad er det? Hvad har sagt af mig? Og for eksempel der, da det var i Evers uge på en anden række for at være stået til den anden. Hvad sagde han så? Så sagde jeg, fucking idiot. Hvad sagde han til mig? Jeg burde jamen ikke sige det der. Fordi du bliver bare fucking sur overdrevet over det. Det er en sjovt at lave det. Så. Hvad gjorde jeg? Trykker 5. Den er det her lignende på et side. Men Du kan næsten freeze. Nice. oh sorry.
Jeg gør med nu. Nej, du er blevet stor. Prøv at se, jeg vil se noget. Prøv at se her. Ja. Og så gør du sådan her. Jeg laver det sådan. It's gone off noob, står der. Okay, hvad betyder det? Det må fortælle mig. En AK, og det skulle ikke gøre noget for nu. Nu er jeg jo gay. Ja, det er det. Havde du AUG? Nej, jeg er AK. Og det er hans anden ven. Det ved jeg ikke. Om en taler med U, og han så taler med Y. Ja, ham der, han har. What? Oh, okay. The last bit. Probably. Probably a bit. Why not? I'll say yeah. Okay. Hørte du ikke, hvad han sagde? Vent. Nogle gange er det ikke helt så glad. Sjovt. Hvorfor har du sat den lige præcis der? Den udelukker min mus fuldstændig. Nice. What a no-scope! Så kører han med! Ej, det var faktisk rigtig sygt. I need to drop. Jo, du var der, jeg siger det til. Yeah. Lækkerhed i kroppen. Du det? Ja. Ting lignende, synes du lækker? Jeg synes, det er meget godt. Hvad synes du så? Hvad er det lyder? Nej, han gør ej. Ja. Og så har jeg nu mobbet dig med. Yeah, Han gør det ikke. Han gør sådan her. Hvor gik i klødet. Middle. Du gør det ikke. Prøv at se over. Og jeg har 2 ting at mobbe dig med. Middle. Hende pige med altværende tænder, eller tweeter. Og at du ser som en homo, når det er, du ser Counter-Strike. Nej. Det er sygt sjovt. Nu er jeg helt fed. Man kan godt få dine briller på. Så jeg kan spille CSGO. Ja. Altså tænk, at jeg har været i MG, mens jeg ikke har skulle kunne se en skid. Ja, så kan jeg godt forstå, hvorfor de blev sure på mig over, at jeg ikke kunne se dem, når de kom til højre for mig. Det der. Alt på siden af mig. Det var helt vildt. Vent. Helt stille. Helt stille. Oh, nice. Yeah. Nice. No! Kick it, no. Næste. Nej!
Nej, nu er kraften for AVP igen, mand. Hvad sker der? Han er penge. You can take that M4. You can take that M4. Okay, rolig nu. Jeg prøver at droppe dig af våben. Hvad sagde han? Han sagde, okay. Altså, må man det sådan ikke overgået ham. En skid, så lad det være. Fordi du nu. Nu er han slet ikke for. Du lå sådan. Ej, fuldstændig. Jeg flipper ikke ud, når jeg dør. Hvorfor ikke? Det gør jeg. Ja, det er det. Det gør jeg altså ikke mere. Men kan du se, det hvad det var, at han skød mig? Der var du jo skudt ham igen, ikke? Jeg skulle blive i hovedet. Måske var det ikke Mia. Ja, har jeg fortjent. Hvor er han? Jeg vil klovnemanden. Nå, Donkey Kong. Klovmand. Det er dejligt det der. Jeg synes ikke, jeg har fået noget info. Slikkede du lige der? Nej, info. Fire in the hole. Nej. Fire in the hole. Ja, det kan vi godt se. Selvfølgelig kunne han lige dræbe mig. Nu ved han også, han er bagfra. Nu. Hvordan kunne han lige præcis komme så hurtigt hen? Og hvorfor venter han? Han har AVP! Fuck Nick, man! Noob. Report. Game. Ja, så. Det er vi ikke mærke. Så har jeg slet ikke. Det er altså sådan. For helvede. Ontologer. Du hader mig, vel? Du er jo bare ikke sjov. Lige nu koncentrerer jeg mig bare. Hvad? Lige nu koncentrerer jeg mig bare. 3 af mig. Koncentrere. Nå, okay, jeg ved ikke, hvad jeg sagde. Hvad er det der for noget? Prøver du?